Velkommen til en af dem, der lidt nye superheltehelgen. Narnmunden. Kultur er afspejlet af de folk, der laver det, og det samfund, det foregår i. Så vi kan ikke, og lige meget hvad man gør, og står på hovedet og prøver at lade sig om, det ikke har noget med samfundet at gøre, så vil det altid være en afspejling af samfundet. Populærkultur, de er et perfekt spejlbillede af samfundet. Og når samfundet forandrer sig, så forandrer populærkulturen sig også. Nogle gange er den måske en lille smule foran, det er jo når det er positivt. Nogle gange er den også lidt bagefter osv. Du kan se, da Marvel-universet startede op med Fantastiske 4 i starten af 60'erne, der var det jo kommunister, der var nogle forfærdelige nogen, og det var alt sammen noget at gøre med radioaktiv stråling, fordi der var den kolde krig og atombombeskræk og så videre. Og det var så afspejlet i de helte, der dukkede op. Så i 80'erne og 90'erne, så var det noget andet. Det er fordi, at da vi startede Marvel-klubben, Henning og mig, da vi ville have orden på dansk marmel. I før tiden var dansk marmel begyndt at komme der midt i 60'erne med Edderkoppen og de Fantastiske 4. Men det var udgivet hulter til bulter, og tingene passede ikke sammen osv. Så da vi startede Marvel-klubben, så ville vi have orden på det. Men der var der over på DC-siden, det med Batman og Superman og Wonder Woman, der var jo gamle Ove Højer, som der kaldte sig for Super Ove. Og så mente Henning, at jeg skulle hedde Marvel Morten. Så kunne jeg være brevkasseredaktør på Marvel-siden, og så kunne Ove være det henne på Super-siden. For der var også sådan lidt sjovt, der var sådan en slags konflikt imellem Super Ove og Marvel Morten. Hvor har du lige fra tanken fra? Nu om dagen har ungdommen, det er jo alt for nemt. De går bare på Wikipedia og nettet, og kan de løbe af 5 minutter i hver, og det har taget mig over, og så skrave sammen i hovedet. Det er dybt uretfærdigt. Men der er at læse en masse blade, og læse en masse bøger, og læse en masse tegneserier. Og så prøve på at huske det mest af det. Det er simpelthen det. Jeg begyndte at læse superhelt. Det var nok, Batman var nok den første. Ja. Eller Pippi Langstrømpe var måske den første. Hvis du regner Pippi Langstrømpe for en superhelt, så startede det med Pippi Langstrømpe. Jeg tror ikke, det. Hun var også en stor superhelt, vil jeg lige sige. Og så begyndte jeg at læse tegneserier. Jeg tror, det var Den Mystiske Stjerne, min mor købte til mig i 1960. Okay. Og så begyndte Batman jo at udkomme der i starten af 60'erne, og så kom Superman. Og det var jo, hvad var det for noget? Og det var noget mærkeligt noget, og han fløj og klædte sig ud. Jeg var jo 6, 7, 8 år på det tidspunkt. Og så begyndte Dæmonen at komme, og Fantastiske 4, og Edderkoppen, og så var jeg jo solgt til Stanglekris, det må jeg jo indrømme. Så blev jeg jo suget ind i det her superhelte-univers, og synes, det var uendeligt morsomt. Ja, Luke Cage var Marvels 3. sorte superhelt. Og der var det jo sjovere, dengang han kom i, var det 1972, så vidt jeg husker. Der var han jo lavet af 2 gamle hvide mænd. Og det kunne man overhovedet slet ikke være tilladt i dag, kan man sige. Det var Archie Goodwin, der var forfatter, og så var det George Tusker, der var tegner. Og så nu om dagen, der er Black Panther jo lige startet op som tegneserie. Men nu er det en sort mand, der skriver den, og en sort mand, der tegner den. Fordi nu om dagen, så kan man ikke, så skal det være dem inden for den etniske gruppe, eller den seksuelle gruppe. For eksempel Miss Marvel, de kvindesuperhelte, bliver nu også kun skrevet af kvindelige forfattere. Og det kan man sige, så er pendulet svunget lidt til den anden side. Og det vil jo så være et stykke tid. Og de har selvfølgelig også meget større indsigt i, hvordan det er at være kvinde, og hvordan det er at være sort. En ord dedikation. Ja. Og det er jo meget interessant figur, fordi det er en superhelt, men alligevel ikke en superhelt. Men altså, Jessica Jones er jo sådan en antihelt, der også er superhelt. Fordi hun drikker for meget, og har ikke specielt god styr på sit privatliv, og så videre. Og da hun startede som tegneserie tilbage i Alias nummer 1, der i
tror det var 2001-2002, så vidt jeg husker. Der var hun jo sådan privatdetektiv, og havde i ganske kort øjeblik været sådan en rigtig superhelt med dragter og det hele. Men hun fandt hurtigt ud af, at det gad hun ikke. Men hun har jo stadig superkræfterne, og så er hun privatdetektiv, hvor hun undersøger sådan den mørke side af Marvel-universet. Og så, jeg har jo aldrig forestillet mig, at de så mange år senere skulle gå hen og blive en rigtig god tv-serie. Og det må jeg sige, Jessica Jones tv-serien er nok, at de tre tv-serier, der er kommet fra Netflix. Du kommer Luke Cage jo her om en måneds tid. Der er Jessica Jones nok den bedste. Og hun er også hende der Kristen Ritter er også virkelig god. Det var hende fra Breaking Bad. Men der er jo også region i for eksempel Born Again. Der går de jo Daredevil til en sådan meget katolsk person. Også med at han møder sin mor, som der er nonner og så videre. Og det er faktisk, jeg tror, i mine øjne er Daredevil Matt Murdock faktisk en af de mest sådan religiøse superhelte, der er. Fordi jeg tror faktisk, at han er troende. Ikke at jeg selv er det, men jeg er nu ret sikker på, at Matt Murdock er faktisk. Han er sådan en meget katolsk superhelt, kan man sige. Jeg ved ikke, om der er noget behov for det. Men vi har altid et behov for at læse historier, om fantastiske historier, om noget, der er spændende og morsomt og underholdende. Men også fordi, at vi kan se os selv i det. Når man kan sige, at alle superhelte er handicappede, det at være en helt, det vil sige, at du kæmper for at redde den gruppe eller det samfund, du er i. Men i og med, at du kæmper for gruppen eller samfundet, eller den stamme, så bliver du også sat uden for stammen. Så bliver du udstødt af stammen. Så tror jeg, alle helte på et eller andet sted føler sig som handicappet, eller som udstøtte, eller som anderledes. Men du har ret i, at dæmonen, han er blind. Der fik han nogle andre kræfter, der kompenserede. Professor X rullestol. DC har også Orakel, og jeg havde hende i mange år. Det var, da Batgirl var blevet skudt, Barbara Gordon, så blev hun også invalid. Og du kan også se Ben Grimm, der er et monster. Hulk har jo også noget af et handicap, må man sige. Bruce Banner har lidt svært ved at, hver gang han bliver sur, så smadrer han en halv by. Det må jeg sige, så være et ret ubehageligt handicap, må man sige. Måske få bedre fat.